Gik du glip af Hacket Show? Vi kommer på tur med Hacket i efterårsferien. Få din billet på hackedshow.dk, før der bliver udsolgt. Ej, hallo! Lad lige være med at prøve på mig den måde, mand! Ej, så er han altså også selv udenom det. Så tager vi strikkepinden her, og så stikker vi ham lige i numsen. Så kan han lære det. Så kan jeg få lov til at strikke videre. Men i dag skal vi hjælpe folk, som bliver pranket alt for meget. Og hende her, hun står her på vægten og tror, hun er ikke bare er særlig meget. Og det gør hun faktisk egentlig heller ikke. Men der står en gut bag hende og trykker den ned, så hun er helt op i det røde felt. Og ja, vi gør sådan så, at han kommer til at fortryde, at han har stået der. Så nu glider han lige på numsen, på sæben og smadrer. Og prøv at se, hun er helt over i det grønne felt. Hun er slet ikke tyk. Men hvem i alverden vader direkte ind for mudderpølen ind for at tisse? Det er altså ikke okay. Marker, vi visker hele din... Okay, den kan vi ikke viske ud. Okay, lad os lige hjælpe hende her med at gøre... Det kan vi heller ikke få lov til. Kan vi så viske hele hylden af ned, så han får en spand lige i smasken og alle rengøringsmidler... Og så falder han ned i sin egen tissevand! Men han har altså stadig beskidte sko. Den burde han have vasket, inden det var, han gik ind. Men der er et eller andet nusket over den der gut der. Selvom han står og flørter lidt med hende, så lad os lige bruge scanneren her på ham og se, hvad... Oh my god, han står med en kniv! Okay, er der er han andre... Oh, what the hell? Hvad sker... Og hvad... Oh, okay, vi kan da godt... Ja, spark ham i smask! Okay, vi skal videre, inden politiet kommer. Nå, hvor romantisk! Han frier til hende! Men ikke så romantisk, at han sidder oven i toilet imens og lugter har lort på. What the hell? Okay, lad os lige få skyllet ud en gang her. Tegner en snor, vi kan trække i. Ja, tak, så vi kan få skyllet ham ud. Farvel, Marker, mand! Puha, det var lidt ulækkert. Oh my god, hun er død! Vi skal finde mordvåbnet. Det var ikke mig. Det var et selvforsvar, hvis det var. Eller det var bare det ikke. Okay, lad os lige... Hey, fisk, flyt jer. Ned i vandet. Hvis vi visker fiskene ud, der gemmer sig mordvåbnet. Hvad? Hvorfor bliver jeg anholdt? Hallo? Hallo? Skriv lige en kommentar, her politimand. Det var ikke værsinger. Tusind tak for det. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Men jeg kom først ud af fængsel, da jeg var 75 år gammel. Og så blev jeg gift med hende der. Så var jeg ved at skubbe mig ud over det her på kant her. Hallo, dame. Jeg har ikke nogen penge overhovedet. Eller hvad med at... Stop med at skubbe... Hive i bremsen. En eller anden stop hende. Er der ikke en sky, der kan lige slå lyn ned i hende? Ja, sådan der. Okay. En eller anden hen i en fejbak. Jeg har noget aske, noget støv, der skal tørres op her. What? Hvad laver han? Hvorfor bliver han ved med at klaspe på maven? Bare fordi jeg er tyk, mand. Ved I hvad? Nu vi tager, og så sletter vi hele hans bælte. Skal bare se, hvor tyk han er. Ha! Der er en klask ham på maven engang. Sådan der. Nu er de bedste venner, fordi de er tykke sammen. Kunne du godt tænke dig at blive min bedste ven? Så bare lige tryk på subscribe-knappen. Du behøver ikke blive tyk sammen med mig. Bare rolig. What? Stop med at ødelægge tallerkener. Jeg har lige købt alle de der tallerkener. Hvorfor ødelægger han alle de tallerkener, jeg lige har købt? Vi tager en stegepande i stedet. Værsgo. Fuck! Sådan der, mand. Den kan han ikke ødelægge. Forhåbentlig ikke, for stegepanden er mere værd end tallerkenerne, faktisk. Høj, jeg kunne altså helt vildt godt spise noget af det der mad der, som ham den tykke den, han sidder og spiser. Og så kaster han bare knogler på mig alt muligt. Okay, vi kaster noget skrald ind. Nej, vi tager en rotte og kaster op i hans mad. Han spiste rotten! Jeg kan da godt forstå, at han kastede det hele op, mand. Det er rimelig klamt at spise en rotte. Pas på, Bambi! Jægeren har dig lige på kornet. Kan vi skyde ham? Okay, det var geværet, vi simpelthen brugte til. Okay, det havde jeg ikke lige regnet med. Åh, oh mand. For kan hun ikke lige låne mig en lille smule af den der gang paraply der? Altså, hallo. Okay, hvis hun ikke har tænkt sig at låne, ikke? Så gør vi bare sådan her. Så visker vi hele paraplyen ud. Så er der en bum. Hvordan har du det så? What? Så blev hendes hår bare revet af. Det var måske lige overkanten, hvis I spørger mig. Hvad er det for en mærkelig sted at sidde og spille paintball og så skyde efter en eller anden random mode der? Hey, prøv, hvis vi lige fjerner hans stol her engang. Vi skal den ud. Bum, så falder han faktisk ned af klippen til. Måske faktisk lidt svært for ham. Der er nogen, der har brudt ind i banken, og vi skal finde alle beviserne. Der er et bord her, sådan der er håndaftryk, der er penge på posen, som ikke burde være derinde, og så er der lommelygten. Vi har ikke fundet ud af, hvem der har gjort det, men vi har fundet nogle spor, så kan vi måske finde ud af det senere. Og lige tage et bundt penge med. Hey, like den her video, hvis du godt kunne tænke dig en af de der bundet penge derinde. Yes, nu er vi her alligevel, så kan vi lige så godt lide. Altså, det er vores løn for at opklare, måske opklare det røveri, der har været. Men nu hvor vi er i gang med vores detektivarbejde, og vi har fået et dejligt lækker bundt penge med hjem, så kan vi jo finde det næste spor på det her glas. Og det tror jeg, at det her er det helt rigtige. Prøv at se det her. Det matcher. Yes. Det er Milo. Det er Milo. Han er 5-2 år gammel og bor i Seattle. Afsted til Seattle. Men det der, det er ikke os, der er på vej til Seattle, vil jeg bare lige sige. Lad os lige lave en arm mere her, og så kan vi lige fange dem, som er
20'erne. Nogle af 20'erne. De arbejder sammen med Milo, 100%. Og så kan vi lige tage... vi tager lige kufferten der, og så tager vi altså lige posen med pengene. Vi skal jo have gode detektivarbejde, ikke? Men jeg synes, hende der, hun ser en lille smule lusk ud. Så lad os lige scanne ind med vores røntgenscanner her. Bibbidi bobbidi bob, hvad har vi nede i posen? Vi smøger en... Men det er sgu da ikke en faglade, det der. Det er en patron. Og der er gevær inden, der er pistol inde i kameraet. Godt, sådan der. Secret Service bodyguards. De nakkede hende, de fik hende lige anholdt. Men vi er ikke færdige med at finde alle de mistænkte. Fordi vi har Milo, der var på ferie og røg cigar. Og så har vi Pierre, der var nede på havnen. Og naturligvis, ud over Pierre, har vi også Frank. Vi har et styr på dem alle sammen. Men vi tror, det er Pierre. Og af en eller anden grund, så arbejder jeg nu for politiet, selvom jeg blev anholdt af politiet tidligere, hvis I ikke har glemt det. Hallo, dame, mor, hvad laver du? Dit barn er ved at kravle ud af vinduet. Skateboard. Vi putter skateboard under barnet, så det kører... Nej, det virker. Vi sætter skateboard barnet under mor, så hun falder og får høretelefonen af og vågner op og ser, hvad der sker. Ens barn er ved at kravle ud af vinduet, og hun bor altså lige på 1000 etage her. Barnet skal ikke falde ud af vinduet. Jeg er Sheriff Valsinger, og det ser ikke helt rigtigt ud. Hvorfor er det, der er pengesedler og alt sådan noget? Og der er det en lille diamanthalskæde, der stikker ud af den der fugleskramser der. Og jeg kan godt se øjnene på fugleskramser bevæger sig. Skriv lige en øjne-emoji nede i kommentarerne, hvis du også kan se øjnene. De bevæger sig hele tiden på det der fugleskramsel. Så marker ed ind lige et... Ja, sådan der. Og det er verdens dårligste fugleskramsel. What? Nu hakker fuglet i dag, menneske. Okay, vi er rigtig, rigtig, rigtig dårlig fugleskramsel. Du er anholdt. Wow, hvor cool hun har et... Det er ikke cool til gengæld. Det er han og gang i. Det er mega cool. Hun har sådan et robotben der. Og så slår han det af ned til... Okay, lad os lige trække det her håndtag her. Okay, trækker vi det her håndtag. Så hælder vi bare lava ud i hovedet på ham. Flydende varm metal. Ja, måske lige i overkanten eller andet. Det kunne også være guld, for hun står faktisk med en guldbar i hånden. Hvilket betyder, at vi er rige? Wait a minute. Nu er vi tilbage til nogen, der står og prutter. Og i den elevator. Det er ikke okay. Ham der, han må åbenbart ikke have nogen lugtesans overhovedet. Men hvis vi nu tager høretelefonerne af ham, og så lige ser, hvad sker der, når hun så prutter næste gang. Han hørte det! Ah! Og så besviner han. Er lugten eller er lyden? nu har jeg lidt dårlig samvittighed. Hun ser meget, meget flov ud. Men nu skal vi gøre noget, jeg ikke har gjort siden dengang, jeg var i militæret. Det er at samle et våben. Et pistol. Og jeg ved faktisk ikke 100%, hvordan sådan en pistol her, den skal samles. Men nu putter vi bare tingene nogen ind i. Jeg ved ikke helt, hvor den her den skal hen. Og den skal jo selvfølgelig ud for enden. Og bum, så er den klar. Vi er klar til at skyde. Pow! Der er en af de her træ, der er efterlyst. Ham der ligner... Nej, ligner... Men det ligner jo ikke nogen af dem. Men hvorfor hun skaldet og... Men det er samme trøje. Det er samme årskæg. Men hvis vi lige tager bare ryggen på og giver hende på i stedet, så hun ser pæn ud. Men det er ham! Han var den efterlyste! Sådan der. I fængsel med ham. Hvad laver han? Hvorfor hiver han en hund i ørerne? Det hedder mig ikke okay. Okay, lad os lige fjerne det her skilt her, så der kommer en bil og kører op i ham, så hunden kan stikke af. Sådan der, mand. Vær sød ved din hund, Grismøffe. Hvis du ikke er sød ved din hund, så bliver min ikke meget, meget ked af det. Det er godt, Smøffe. Af en eller anden grund er ham her ikke blevet scannet ordentligt i lufthavnen. Så lad os lige... der, han har en pistol. Hvad gemmer han noget op i... I skoene? Nej. Hvad med heroppe i... Der er en bombe inde i hans... Og hvad med hans nede i hans taske? Der er en knap til at aktivere bomben. Det er ikke... Oh my god. Stop ham. Ja, vi lige får anholdt om bundet ham fat, så smider jeg ham af flyet. Og med bomben. Tak også. Han skal sgu ikke blive om bombe flyet. Hey, vel... Hallo, hende der i midten. Hun snyder. Stop med at... pige, stop med at snyde. Kan vi lige... sådan der. Så. Nu kan man ikke se, hvad der står på ens papir overhovedet. Vi har hældt blæk ud over det hele. Snyderen er blevet busted. Hvad er det for en uhøflig mand, der bare står og spytter på en hjemløs? Okay, lad os lige spytte den her i stedet. Eller vent lidt. Vi tager den her spraymaling, som er grøn. Og så får vi det til at grønne. Han tror, der er grønt. Og så løber han over vejen. Hvad kører du over? Okay, ham den hjemløse, han ser sådan lidt skræmt ud. Måske var det ikke lige det, han havde håbet eller forventet, der skulle ske. Det er ikke så fedt at se nogen blive kørt over. Vi skal redde hende. Hun er ved at få røvet sin hele pose med penge der, mand. Men hvis vi nu tager posen penge lægger ud på sporene, så går han ud efter dem. Det skulle han aldrig have gjort. Og så tager vi bare vores penge igen, for de blev bare liggende på sporet. Jeg sværger, det var ikke mig det her. Igen. Han har tabt den der hårtør ned i, mens han var ved at tørre hår, efter han åbenbart har været kappet. Det er nogle andre, der har gjort det. Han er blevet skudt simpelthen. Der lå også en pistol ned i toilettet af en eller anden grund. Og så naturligvis også lige hos telefonen til, hvis der nu har taget et billede af sin morter, inden det var. Og det er ikke et billede af mig, vil jeg bare lige sige. Det er ikke et billede af mig. Hallo, ko! Stop med at gumle på mine underbukser. Kan du komme ind i
stallen, mand. Du risikerer at blive bortført af en UFO eller et eller andet. Okay, for sent. Nu bliver den bortført. Der bliver den lige hugget op. Ja, okay. Hej, hej, ko. Og min underbukser er stadig tilgumlet. Goddammit. Vi skal have vasket underbukserne igen, skat. Åh, en stakkels hjemløs gud. Men hvorfor smiler han på den måde? Hvorfor smiler du på sådan en lusket måde, Mark? Prøv at, det vi gør ikke også, det er, vi tisser på ham. Men okay, det er så ikke rigtig tisse, det er bare springvandstisse. Men og sådan der, han havde masser af penge. Kender I det, når man er på romantisk middag, og man så har bestilt suppe? Men så står tjeneren og spytter i en suppe ude bagi. Det er ikke okay. Lad os lige jeg kan se, der er en krog bagpå der. Sådan der. Så og så jeg ved ikke hvorfor han went død han. Oh god. Ikke. Nej, politi. Han er fanget i gryden hos Malevolent. Og han er simpelthen ikke stærk nok til at komme ud, men heldigvis så har vi opskriften til hvordan man bliver stærkere op bagved. Og det er naturligvis ikke at tage ned og så træne en hel masse. Det er at spise nogle flagermusevinger, så her man putte dem ned i gryden der. En hestesko skal vi også bruge. Yep, ned i gryden med hesteskoen. Lidt svampe, perfekt. Og så bliver han stor, så han kan komme ud af gryden og skubbe til Malevolent. Men de der to gutter ser godt nok lidt sås ud, så derfor så scanner vi ham. What? Han har en masse penge. Okay, og ham her, han har en bamse i sin taske. Og hun har en dynamit. What the hell? Og hvorfor går der ild i den? Og han hopper op i skødet på ham der. Cute. Jeg tror, at hende der, hun er allergisk over for fisk eller et eller andet. Eller så lugter den der fisk bare helt vildt meget. Hey, krabbe, kan du ikke lige stoppe en gang her? En gang. Så vi bider lige katten i hanen. Så krab. Sådan der, bider ham i næsen med krabben. Så der. Det er da ikke fair, når hun er allergisk. Den stinker af helvede til den der fisk der. Hvad skal vi gøre for at redde den stakkels kone? Hun er ved at blive berød. Men vi tager noget af det her ost. Lækker. Og giver det til rotten, som så springer op. Og så bliver han bange for rotten, fordi han er bange for rotten. Så hopper han op i og kommer bare hende der gamle kone og bliver kastet ned. Tag pistolen fra ham, og så skyder ham rotte. Er det måske lige overkanten? Men hvad laver politimanden? Han kan da ikke slå på en den gravide kvinde der. Hallo, hvad er det, hun prøver? Hun gemmer jo noget ind under mausen. Og det er ikke engang en dame. Det er en mand. Han havde ret. Politiet havde ret. Hvorfor ser han så overrasket ud? Men var det sådan her, det lykkedes ham at stjæle alle pengene? Vi kan stoppe ham, før det er, det sker. Lad os tage det her benzin og så tænde det. Med BOOM! Sådan der, han blev busted. Ingen penge til ham, men kunne du godt tænke dig nogle penge? Så kan du eventuelt lige klikke ind på den video der. Det får ikke nogen penge af det, men du kan se den! Hey, det er mega fedt! Hop ind og se den næste video der. Klik på den. Du kan allerede gjort det. Så kan du gøre det nu. Hej hej!